normal motorsav, den vi bruger til hverdag til at fælde ned med. Og bagefter så en normal vinkelsliver med sandpapir på. Sådan en båndsav til hånden, så kan jeg komme ind i de små. Og en spraydåse og noget at brænde med til at give det lidt detaljer. Så spraydåsen giver de her sorte streger. Og herover der er det brændingen, der gør, at der kommer alle de her hvide streger bagefter. Jeg hedder Johan Grønlund, og jeg er skovarbejder hjemme i Danmark. I gang med at uddanne mig som skov- og naturtekniker. Da jeg var på grundforløb, kom jeg på et Erasmus-forløb heroppe i Skotedalur. Det var så dejligt heroppe, at jeg besluttede mig for at komme igen. Derhjemme i Danmark bruger jeg en masse tid på at skære skulpturer. Og det har jeg taget med mig herop og brugt tiden på det, når jeg ikke er ude at arbejde. Så det har været dejligt. Jamen så har vi fundet et træ, der skal fældes. Det er en Abies concolor. I stedet for at fælde det ned i bunden, som vi plejer, så fælder vi det et sted heroppe. Ja, så begynder jeg at mærke op med en eller anden spraydåse lige for at få et billede af, hvad det er, jeg vil have frem i træet. Nej, og her er det vigtigt, at man har det rigtige sikkerhedsudstyr på, når man står og saver. Så man ikke... Det kan være lidt farligt, hvis man rammer sig selv, tænker jeg. Så sådan et par skærebukser her, de gør, at man ikke skærer sig helt lige så meget i hvert fald. Så tror jeg, at det var nogenlunde det. Normalt så kan man, især derhjemme, med fordel tage en vinkelsliver og slive den pæn. Men herude ser det nu også meget cool ud, at den bare er helt rå og stadig står, som den var. Så jeg tror, det var det for nu med den her.